Altså også latinoer. Vi spiser jo tabasco på vores havregrød. Okay? Det der sukker der, det er sgu for sødt til os. Det er Træning, det er for fattige mennesker. Markus og Felix skal tage ud for at stå på jetski, så mig og Victor, vi bliver bare her på stranden, fordi det koster 1000 kroner per næse, og det er vi sgu lidt for nære til. A little on the side, making money, getting high. A little on the side, psych chick, lifestyle. But you never lie. Lifestyle. Bitches on the side. Lifestyle. A little on the side, making money, getting high. Okay, det der sker nu, det er, at vi er sindssygt langt ude på landet. Det er midt om natten, og vi skal egentlig bare ud og sove under åben himmel. Så har vi så fået vores sovespot, og det er sådan, at Victor og Jørgen sover på taget, og mig, Felix og Jensen sover nede i bilen, så det skal nok blive godt. Godt, så er vi stået op i bilen her. Ja. Lige nu så er vi på vej til Conquillo Nationalpark, som ligger her langt ude i skoven, som I kan se. Så ja, det skal nok blive luksus. Der skal vi også sove på bilen igen, ikke? Vi har faktisk købt liggeunderlag, så vi kan ligge på jorden, og så håber vi bare, at vi ikke bliver spist af diverse dyr. Alle de her millioner af lavasten, og på den vulkan deroppe. Så vi er ankommet til søen, og prøv lige at se, hvor krystalblå den er. Den er fuldstændig gennemsigtig, det er hjernedødt det her. Bis. Vi så punkteret midt i ingenting. Det er sgu noget lort. Ja, den der, ja. Nej, det her det skal vi gøre før. Drej på. Hey, go! Vi sidder på en rigtig ulækker buffet i Temuco. Vi har alle sammen rimelig ondt i maven. Og nu er vi nået til desserten, hvor vi har noget sjov creme brûlée her, og så et eller andet grønt, som vi ikke vil være. Mig og Bak her, vi prøver lige at smage lige sådan her solid bid af creme brûléen her først. Bak, er du klar? Ja, racermave astronauter. Se på det. Det er meget gryne. Der er gryne, mand. Der er klumper i. Ja. Skål. Skal jeg mere, boys? Fuck jo, det smagte sådan af sur saftevandsgelé. Fuck ja, det var helt sådan slæsket-agtigt. Det var sådan... Det var alt. Det er sundhedsskadeligt, og det er 100%. Det var alt fra buffeten i dag, mand. Don't do this at home. Dum en spiller.